Den vil ikke sådan lige ind. Den er ikke så stor. Tillykke, Flebis, du. Det var skide nemt, mand. Det er rigtig her, du. Lad os se, hvad du har fanget det på. Yes! Yes! På sild og blyller, du. Hvor svært kan det være? Ja. Har Flemming fanget denne her fisk? Jeg skal lige have den der kron, eller... Nå, så har Matjavski fået sin første gede her, du. Han holder jo som vanligt fisken lidt hårdt, men sådan er det jo. Sådan. Flot fisk, man. Ja. Jøsse lidt. Ja, tak. Ja, selvfølgelig er det. En god fisk, Michael har her. Har du lige nettet, du? Ja, ja. Kom nu. Er den baglæns? Hallo? Sådan. Ja, tak. Yes, du har den. Ja, tak. Fars første. Det er din største gede. Det er der ingen tvivl over. Tillykke, Michael. Yes, så. Ja, det er godt. Den er større, den der. Den er kraftedeme større, den der. 7 kilo. Den skider jeg på, du. Den der, den er over 7 kilo, mand. Prøv at se en motherfucker, mand. Prøv at se en motherfucker, mand. Kæft, en fisk, mand. Åh, kæft, en fisk. Det er din 12 kilo, Flemming. Tillykke. Kommer der. Nej, det er det ikke. Så kommer de herover, mand, og så skal de se. Okay. Jeg sidder ude i skate på den. Eller tror oven i hovedet. Så vi skal lige 6 tage... og 8. Ja, det er det, jeg siger. 6 og 8. Løft lige, Flemming. 6 og 8. Og lige et øjeblik. Ah, det er flot. Ja, så er der sgu lige en enkelt til her. Hvad er der? Er det rigtigt? Det er med løg. Nu styrer jeg kraftedeme, mand. Godt følt. Man er vel gud. Sådan er der. Ja, tak. Jeg fik hans hug, mand. Det var lige før jeg fik din hug, mand. Småkage. Men så Bent, er du klar med det der? Jeg er bare med fra Danmarks Radio, men jeg er slet ikke. Jeg vidste slet ikke. Det man kalder rapportage. Det er smukt, det der, mand. Ups. Sensation. Jamen Michael, du kan bare gå efter mig. Det er bare... Hey! Nå, så har Matjavski fået sin første gede her. Han holder jo som vanligt fisken lidt hårdt, men så er det jo. Sådan. Flot fisk, man.